Godmorgen guys, og velkommen til den her vlog. I dag er det tirsdag den 8. oktober 2024. Jeg sidder lige i min sofa og får mig mine overnight oats. Det smager altså virkelig godt. Og så har jeg lige suppleret med noget vaniljesyre. Mums. Jeg tænker egentlig, at jeg vil filme 3 dage i mit liv. Så jeg kommer til at filme i dag, og så 2 dage frem. Fordi der sker bare sådan en masse hyggelige og fede ting, som jeg tror, I måske vil synes var ret sjovt at komme med på. I dag, der skal jeg til et event her kl. 13, og det er et make-up event på Hotel d'Angleterre. Så det har jeg glædet mig til, og så senere, så har jeg simpelthen spontant i går booket en massage, fordi jeg havde et gavekort liggende, og det føler jeg bare virkelig, jeg har brug for at forkæle mig selv lidt. Så det er faktisk det, der skal ske i dag. Jeg vil lige få spist min lækre morgenmad. Mm. Jeg cravede virkelig æg, og så jeg lige, at vi havde 1 æg tilbage inde i køleskabet. Så det laver jeg lige til et smilende kogt æg. Lidt over 7 minutter. Men jeg er lige i gang med at tømme opvaskemaskinen. Det er bare sådan en morgenritual. Og vi har så meget vasketøj, så det skal jeg virkelig også have sorteret faktisk. Vi havde bare verdens største sorte vask. Prøv lige at overveje alt det her. Vi havde også rengøringsdame i går, og det er faktisk virkelig rart nogle gange, at der lige kommer en og gør rent. Hvor at, fordi jeg ved ikke, det føles bare renere, end når man selv gør det, selvom jeg er ordentlig og sådan noget der, men det er bare virkelig rart. Så har jeg også aftalt med min kæreste om, at vi lige hiver en dag ud i kalenderen, hvor at vi gennemgår sådan alle rum og skuffer og skabe, fordi jeg føler, at vi har kommet til at sådan håbe tingene lidt op. Så vi skal lige have sådan ryddet ud, også fordi jeg er meget et ordensmenneske, og jeg har lagt mærke til, at vi begge har fået en tendens til måske at rode lidt, og jeg har lagt mærke til, at det er fordi, at tingene ikke har en plads, enten fordi der ikke er plads til, de kan være der, hvor de rigtig skulle være, eller fordi det er et eller andet, hvor man tænker, okay, hvorfor er det her i vores lejlighed? Det er, vi bruger det ikke engang, rigtigt. Så det føler jeg faktisk er rigtig smart, at man lige nogle gange laver en declutter. Hvis I by the way godt kan lide sådan nogle videoer, så kan jeg huske, at jeg lavede sådan en video en gang i min gamle lejlighed, hvor inden jeg skulle flytte, så sådan decluttede jeg alt. Og det var faktisk virkelig satisfying. Jeg har faktisk decluttet mit badeværelseskab under vasken, og min makeup børster, og mit kontorskab. Og det er bare den bedste følelse efter, fordi at man ved, hvad man har. Der er plads til, alt kan være derinde. Du ved, det er bare sådan lækkert. Så ja, inspiration til, at man også kan gøre det selv, det giver i hvert fald bare sådan en virkelig dejlig, lækker følelse indeni. Så er der æg. Og jeg sidder by the way bare og ser lidt YouTube. Det blev lidt for hårdkogt. Jeg har lige taget mig en skyller og børste mine tænder, så nu skal vi finde dagens outfit. Jeg har lige købt den her flotte strik fra Ganni. Den ser sådan her ud. Den er virkelig sej. Så jeg tænker, at jeg vil lave noget med den her. Og jeg har tænkt lidt over, om jeg skal tage mine Duo 22 cargo pants på til. Det føler jeg kunne være ret flot. Og ellers, så har jeg de her grå jeans fra Envy, som jeg også føler kunne være ret nice. Så nu prøver vi det lige på. Så det her, det er de grå jeans. Det er faktisk første gang, at jeg prøver dem på. Men de her, de ser meget seje ud, føler jeg. Og så har vi vores Duo cargo pants. Det er jo Katrine og mit tøjmærke. Reklame for eget brand. Men de ser altså sådan her ud. Ej, jeg tror, det bliver simpelthen dem, fordi de er bare så cool. De fitter seriøst så godt. Og så har vi vores lille bling-logo her. Tada! Så ja, det bliver altså lige dagens outfit. Så føler man sig også rigtig stilet, så kan det også kun blive en god dag. Jeg vil lige få lagt mig lidt make-up, så jeg er klar til dagen. Det føler jeg altid, jeg siger. Sådan den sætning. Jeg sidder faktisk lige og ser min egen New York-vlog. Jeg synes, det er så hyggeligt, sådan, fordi jeg plejer altid at vlogge alle mine før, jeg sådan alle dage konsekvent. Og det vil bare sige, at jeg har bare en masse. Puh, jeg har det varmt i den her. Og det vil bare sige, at jeg har en masse gode minder fra alle mulige steder. Men ja, jeg vil bare lige få lagt mig lidt makeup. Og klokken er by the way blevet 12, så jeg skal være til det der event om en time. Så jeg har fået lagt makeup og lige fikset mit hår lidt. Så ja. So this is the look. Jeg har taget mine sorte klarksko på. Det føler jeg var ret sej til det her outfit. Så ja. Så er jeg klar til at hoppe til event, og vi skal egentlig bare med metroen hen til Hotel d'Angleterre. Der har jeg faktisk aldrig været til event før, og det lyder meget fint, så lad os bare komme afsted. Klokken den er 15.26. Jeg skal i spa her kl. 16. Og man skal være der et kvarter før. Hvilket vil sige, at
Jeg skal ud af døren lige om lidt. Men jeg har lige købt en fransk hotdog, fordi jeg fik ikke rigtig noget frokost derhenne, og jeg tænker, jeg lige skal være i spa i nogle timer, så... han får altså sådan en her fætter for sjældent. Så nu vil jeg lige spise den her, og så vil jeg lige fjerne min makeup, som jeg fik lagt til eventet. Lidt dumt, fordi jeg vidste ikke, at vi skulle lægge makeup. Det var der ikke nogen, der vidste. Så jeg havde lige lagt nyt makeup for at skulle fjerne det, for at skulle lægge nyt, for at skulle fjerne det. Jeg har lige pakket en lille bag her med lidt makeup fjerner, en hårolie og en creme. Den er seriøst så god. Og selvfølgelig en hårbørste. Og nu mangler jeg bare en bikini. Which one? Den her. Jeg tager en brun bikini med. Det er viben i dag. Så er vi klar til massage og spa. Det bliver altså virkelig lækkert. Og jeg har lige taget en kasket på, fordi det regner lidt udenfor. Så bare, så man ikke får så meget vand i ansigtet. Og man lidt bedre kan se. Men ja, lad os hoppe ned på cyklen. Så har jeg lige været i spa. Det var virkelig, virkelig rart. Og klokken den er nu 6:05. Det har vi regnet, mens jeg var derinde, for min cykel den er helt våd. Men min kæreste han er ikke engang hjemme, fordi han er i skole, sådan noget aftenskole. Så jeg tænker, at jeg cykler hen til pizzamanden og bestiller en pizza. Og så hygger vi i aften. Ej, hvor lækkert. Og jeg købte også lige en kold og sådan en her med. Jeg har aldrig fået pizza fra det her sted før, så det bliver spændende. Men det ser mega godt ud. Smager virkelig godt. Hello guys. Så bliver det onsdag den 9. oktober 2024. Og jeg kan ikke engang rigtig sige godmorgen, fordi klokken er allerede over 11. Og det er fordi, det er så irriterende, når det sker. Jeg har nogle gange nogle perioder, eller sådan nogle dage, ugerne, hvor at jeg vågner, når min kæreste vågner. Og min kæreste, han vågner mega tidligt, fordi han er som sagt tømmer. Så han vågner der sådan klokken 5-agtigt. Og så vågner jeg også af det, altså af at han vågner. Og så er det bare, at jeg ikke kan falde i søvn igen. Og jeg kan godt mærke, at jeg er mega træt. Sådan, jeg vil ikke kunne sådan vågne oprigtigt og sådan starte dagen der. Klokken 5:30. Så det ender med, at jeg ligger i min seng og prøver at sove med mine tanker. Jeg tror faktisk, det er måske fordi, at mine tanker begynder at køre derudad nogle gange. Når jeg ligesom bliver bevidst om, nu er jeg vågen, så ligger jeg og tænker. Og det ender altid med, at jeg så først falder i søvn klokken 7. Det vil sige, i 2 timer der tidlig morgen har jeg bare ligget og ikke sovet. Og det er bare virkelig irriterende, fordi jeg har virkelig fundet ud af, at jeg skal have min timers søvn. Det er virkelig vigtigt for mig. Jeg har lige sat 2 boller i ovnen, så skal I se, hvordan det går med dem. Jeg så en TikTok forleden med en pige, der ligesom fortalte, at alle os, der ligesom har fået at vide, at voksne mennesker godt kan klare sig på 6-8 timers søvn, det er en løgn. Og det er fordi, at den her undersøgelse kun er blevet taget på mænd. Så det vil sige, at mænd kan sagtens klare sig på de der 6-8 timers søvn. Men kvinder, der er det sådan, at vi bare fungerer bedst, hvis vi får 8-10 timers søvn. Og det der, det kan jeg bare ikke så meget genkende til. Altså, jeg har virkelig brug for i hvert fald 9 timers søvn. Jeg føler næsten 8, så er jeg stadig virkelig træt. Men ikke over 10 timer, fordi så, du ved, så fucker man det lidt op. Så er det sådan, at man bliver dobbelt træt, fordi man har sovet længe. Så det bedste for mig, det er seriøst at sove de der sådan 9-9,5 timer. Det har jeg virkelig fundet ud af. Jeg får bare en meget bedre dag, og jeg kan virkelig mærke, at jeg har meget mere energi i løbet af dagen. Det er også derfor, jeg sådan nægter at rejse mig op sådan der mega tidligt om morgenen, fordi jeg ved bare, at sådan fint, så er jeg vågen, og jeg er sikkert mega træt, men så ved jeg bare, at jeg falder omkuld i løbet af dagen, og kan ikke rigtig få gjort noget. Derfor er det bare vigtigt for mig, at jeg får min søvn, og det er bare sådan irriterende, fordi jeg føler vitterligt, at jeg har kunnet stå 2 timer tidligere op i dag. Fordi så valgte jeg så bare at sove, for jeg havde ikke lige nogen planer her til morgen. Så nu prioriterer jeg lige en veludhvilet Louise. Min kæreste kom faktisk lige op, lige der vågnede, for lige at kysse mig og sige godmorgen, fordi han var lige i nærområdet, så det er mega sødt. Han har haft virkelig travlt på arbejde de her dage, vi har næsten ikke set hinanden. Men i dag, der har han sådan lidt en joker-dag, det vil sige, at han skal til fysioterapeut, fordi han kan gå igen med sit knæ, det er så rart. Det er så godt til ham. Og så skal han ikke arbejde efter fys, og fys det er 14:30. Jeg kan lige fortælle jer, hvad planerne er for i dag. I dag, der vil jeg rigtig gerne hen og prøve et nyt fitnesscenter, som er kommet her på Vesterbro, der hedder Powerhouse. Og så skal jeg lige lidt på computeren, og så skal jeg ind forbi vores nye kontor. Vi får kontor i Road Studio, og det er fordi, jeg lige skal have nogle produkter, og lige sige hej. Og så skal jeg lige hente nogle pakker rundt omkring. Det er planen for i dag. Nå ja, og så sent i aften, der skal jeg til håndbold. Ja, nu skal vi lige se til de der boller.
Perfekt. Så er der breakfast. Og jeg tænker lige, at jeg vil sidde og spise herinde foran fjernsynet. Jeg sidder lige og forlader mig lidt det, der skulle laves på min computer. Når man laver en kampagne, så skal man ofte sende insights, altså sådan gå ind i analyse og se, hvordan videoen er gået og hvordan den har performet. Så skal jeg tage screenshots af det, overføre til min computer, og så skal jeg lægge det ind under de her forskellige mapper, jeg har med de forskellige kunder. Så det er det, jeg lige er i gang med at gøre. Jeg har lige cyklet rundt omkring, fordi at jeg havde 5 pakker, som jeg lige skulle hente. Jeg har shoppet lidt. Så jeg tænker lige, at jeg vil vise jer, hvad jeg har modtaget. Og det er ikke engang alt, jeg har shoppet det her. Men altså, når man er passion for fashion, så kan man ikke helt lade være. Det første, jeg har købt, det er noget fra Barrie. Det er fordi, jeg var i magasin, og så fandt jeg de her bukser. Kan I fornemme dem? Så står der bare en her. Og de var på 20% i magasin, men de havde ikke den matchende jakke til. Og jeg manglede lidt sådan et sæt, jeg kunne sådan tage til og fra træning i. Så nu købte jeg altså den matchende jakke til. Og det er mega stort i størrelsen, skal det lige sige. Så bukserne, dem købte jeg i en small. Og den her købte jeg i en ekstra small. Så, det ser da meget stilet ud. Så har jeg købt nogle bukser hos Tekla. Det er nogle, jeg har kigget på så længe. Og så her forleden, der var jeg bare sådan, jamen, nu gør jeg det. Jeg har lige fået løn, så det må man godt. Jeg har faktisk ikke noget for Tekla, så det er meget spændende. Det er de her bukser. Jeg synes bare, sådan noget her, de kan altså noget. Jeg tog min small, men jeg har ingen idé om, hvordan deres størrelse er. Så nu må vi lige se. De ser da nice ud. Jeg tror, de er lidt gennemsigtige. Men sådan er det. Jeg skal nok få brugt dem alligevel. Emilie, hun dropper en nyt drop her den 13. Og jeg så noget af det, som hun har i droppet, og jeg var bare sådan, I need it. Så jeg har modtaget 2 ting. Det første er de her bukser, og den anden det er den her hoodie, og sådan nogle her bukser, ikke? Jeg svær, jeg har let efter sådan nogle her overalt, og jeg har bare ikke kunne finde dem. Og så laver Emilie dem. Så det skal vi lige prøve på. Det er lige præcis sådan nogle her. Ej, hvor er de nice. Tada. Ej, oh my god. Jeg har let efter sådan nogle her så længe. Jeg har bestilt dem i en størrelse medium, og hun sagde godt, de var sådan lidt store i størrelsen. Det kan jeg godt fornemme. Så ved I det. Men, oh my god. Ej, hvor er det godt. Hvor er det, Emilie? Og så har jeg også bestilt hendes hoodie, og det er den her flotte, sådan grå kaki farve-agtig. Jeg elsker hendes hoodies. De er sgu gode. Den har jeg taget i en størrelse small. Ej, den er virkelig også flot. Så har jeg modtaget et par støvler fra Dico, og jeg har virkelig været på venteliste på dem her i sådan 2 måneder. Så kom de endelig på lager, og så har de været så søde at sende mig dem. Tada! Ej, jeg har vel haft dem her i så lang tid. De er så seje. Altså, ej, hvor er de cool! Dem glæder jeg mig virkelig meget til at gå med. De er mega flotte, hvis man har sådan en nederdel på. Kan I fornemme det? Så nice. Og det her, det er den sidste pakke. Jeg fandt en kjole fra Gimaguas, og jeg fandt den på det her Minto. Altså, I have no idea. Jeg synes bare, at den virkede så sej. Ja, det er noget af en sag, den her. Det var sådan en vild farve, og jeg ved faktisk ikke, hvornår jeg kommer til at skulle bruge den. Men nu prøver vi den lige på, og så kan vi lige fornemme viben. Jeg føler, det er lidt svært at vide, hvor den skal sidde. Altså sådan, hvordan skal den sidde herom? Jeg ved det sgu ikke lige helt, men jeg er måske lidt fejlkøb. Jeg mener om en, der sådan er med helt på dans, føler så kunne den her godt blive brugt. Klokken den er blevet 14, og jeg skal til at cykle hen på vores nye kontor, fordi at jeg som sagt lige skulle hente nogle produkter. Min kæreste Skjolde har lige været hjemme. Han skal lige til fys, og jeg skal lige på kontoret, så når vi mødes senere, så tager vi lige en fælles træning i sats der. Altså, jeg kan ikke engang huske, hvornår det sidst var. Det er for næsten et år siden, tror jeg. Så det bliver hyggeligt. Lidt vildt, når jeg også skal til håndbold. Men sådan er det. Så er det bare mod kontoret. Jeg er kommet ind på kontoret nu. Hej! Og vi er her. Og det er blevet så godt. Altså virkelig, der sådan kommer gulv, og der er blevet malet, og sådan, jeg har ikke set det. Altså sidst jeg så det, så var der sådan håndværkere, og sådan, der var ikke rigtig blevet lavet noget, men det synes blevet virkelig nice. Det er blevet kæmpe, og det er blevet lyst, og det er bare, ja, der er fucking, der er bare vibes her. Ja. Der kommer vibes. Ja. Der er lidt, stadig lidt tomt her, hvor det runger meget, og sådan, ja, der kommer gardiner og alt muligt. Vi har så, altså der det bliver så godt. Prøv at tænke, så skal vi sidde herinde og sådan, yeah. Nå, godmorgen. Work. Ja. Ej, det bliver også så fedt. Jeg glæder mig så meget. Og lige nu, der står vi inde i sådan vores rum, som jeg lige vil vise jer. Hun er blevet svøjet. Hej. Hej, Annette. Hej, Bade. Welcome to my crib. Det her er vores... Der skal lige laves. Det her er vores creator-rum. Det her, vi skal sidde og arbejde. Jeg rummer virkelig meget, så det kan godt være, at det mangler lige lidt hygge. Men det her, vi skal have. Der er ikke så mange møbler lige nu. Der er ikke nogen møbler. Det her. Ja. Og det her. Ja, det er så pænt. Men det her, vi skal filme vores content, masse af det, og sidde og redigere alle vores ting, og bare hygge og sindssygt. Drik vin. Fredsbar. Ja. Okay, planen er, her kommer der et stort spejl op, så man kan tage alle sine outfit pictures.
Pinterest. Ja. Og så får vi gardiner op. Nogle gulvstofgardiner her. Virkelig pænt sådan noget, lækker beige noget. Mm. Nede på bagvæggen her får vi dækket hele den med tre forskellige gardiner, så man kan sige baggrunden, så den bliver rigtig studeret. Og så får vi en fed lounge stol her med et lille bord ved siden af. Også cute. Og så får vi herover et rundt bord med fire kontorstole. Det er vores rum. Den er til mig, så den skal jeg bare tage med. Lækkert. Ej, det er faktisk ikke sjovt, det her. Jeg er drivende våd. Der er ikke en eneste tør plet på mig. Jeg blev lige ramt af det sygeste skybrud på vej hjem, og det er vitterligt som, at jeg er hoppet i en sø. Og de her sko er normalt ikke den her farve. Jeg skal bare op nu og være tør. Så jeg hængte mit tøj til tørre. Og jeg har selv fået noget tørt, varmt tøj på. Det var virkelig tiltrængt. Min taske er også blevet helt våd. Det er mega irriterende. Men Skjold og jeg, vi tager ikke i fitness. Det gider vi simpelthen ikke. Vi har virkelig ikke set hinanden meget, så nu har vi bare lige prioriteret at være hjemme. Jeg skal alligevel også til håndbold i aften, så det vil være sådan lidt meget-agtigt. Så vi har lige sådan en hyggedag hjemme. Klokken den er nemlig 4:15 nu, så vi vil bare slappe lidt af, spise noget mad, se noget Vikings og bare hygge. Skjold, er der noget, du gerne vil sige til mine følgere? Har du en fun fact om mig, de måske ikke ved? Jeg ved det ikke, men du ikke på det. Nu bliver du genert. Vil du ikke svare? Fuck nej. Klokken den er blevet 18:00, og det er blevet tid til, at vi skal lave sådan noget aftensmad. I dag skal vi lave den her chutney-glaseret oksekød med bulgur og hvidløgs-yoghurt. Lækkert. Den tager 25-30 minutter, og jeg skal køre herfra om 2 timer for at komme til træning. Så er der mad. Det ser meget lækkert ud. Godmorgen, guys. Så blev det torsdag den 10. oktober 2024, og klokken den er 8:38. Jeg fik slet ikke opdateret i går, men jeg kørte til håndboldtræning, og det var faktisk bare det, der skete. Men det har seriøst regnet non-stop siden i går. Jeg ved ikke, hvad der sker. Det regner godt nok meget. Det har også regnet hele natten, og det regner også nu, så der er sådan helt mørk regnagtigt. Det er virkelig en vibe. Men i dag er sidste dag, jeg vlogger i mine 3 dage i mit liv. I dag, der skal jeg rundt omkring. Jeg har sådan 4 forskellige aftaler. De første 2, det er ude hos Relevance. Jeg skal have et møde med Relevance. Det er en fitting. Det er altid meget sjovt. Så ser vi sådan nye kollektioner og skal fitte dem til og sådan noget. Og så har jeg et kreativt møde derude i forhold til noget marketing og sådan noget. Og så senere i eftermiddag, der skal jeg til et Pieces event. Det glæder mig til, sådan det har jeg faktisk ingen idé om, hvordan det kommer til at blive. Og så i aften, der skal Skjold og jeg hjem og spise hos mine forældre. Så jeg skal vidt omkring, og det er bare mega irriterende, for det kommer seriøst til at regne hele dagen. Det er meget upraktisk. Jeg ville jo egentlig bare have cyklet rundt, men det kan man ikke rigtig nu. Og der, hvor jeg skal hen og holde møde, der kan man ikke rigtig tage offentlig transport hen. Eller jo, man kan godt, men det er kun halvdelen af vejen, så den anden halvdel, eller sådan over 1 kilometer, det skal man selv gå. Og det er bare mega irriterende at gå i øsende regnvejr, så jeg ved ikke lige, om jeg skal tage en taxa, men jeg kunne bare godt forestille mig, at det er så sygt lang tid i forhold til trafik og sådan noget. Jeg havde egentlig tænkt mig, at jeg skulle have mine nye Tekla lyserøde bukser på. De er måske sådan lidt mere sommeragtige, men jeg kan godt have dem på i dag, men det annullerer jeg lige, fordi det regner så meget. Altså, det er virkelig lortevejr, så jeg skal lige finde mig et outfit, som er lidt mere regnagtigt. Jeg gider slet ikke stå op, især ikke når det er sådan et her vejr. Man har bare lyst til at være nede i sin dyne hele dagen. Det er sådan lidt hyggeligt, det der med, at man kan høre regnen derude. Det er bare lidt nedere, når man ved, at man selv skal ud i det. Men jeg har i hvert fald fået taget noget tøj på. Jeg tænkte totalt praktisk i dag, så nu har jeg taget sorte jeans på, som ikke er sådan alt for lange. Det er ikke sådan nogen, altså, som man kommer til at gå i, fordi det værste er at gå med en våd buks. Og så har jeg bare taget den her cardigan på fra Zara. Så ja, jeg vil lige få lagt lidt makeup. Jeg bruger lige den her, fordi at den er bare så naturlig og lækker. Hold da op. Hej, Skjolde. Hey, godmorgen. Godmorgen. Hvad laver du egentlig i dag, nu hvor det regner så meget? Jeg går indenfor og forbereder. Så fik jeg lige lagt lidt makeup, og klokken den er nu 8:18. Jeg var så god, at i går aftes lavede jeg lige nogle overnight oats. Det gør altså virkelig morgenmaden mega nemt. Så kan jeg i hvert fald lige spise det. Mm. Nu har jeg bestilt en taxa, så den er her lige om lidt. Så jeg vil egentlig bare gå ned, og så hoppe i den og hoppe hen mod mødet. Ready for meeting. Spændende. Mm. Ej, så sej. Og vores mærke. Vores lille kendetegn. Ja. Den er sej. Meget. Det ved jeg ikke, hvad vi ændrer. Og ændret og rykket den der cutline. Altså sømmen henover.
Hello? Jeg har nødt til at spørge Monica om en ting. Hvad? Vi er blevet færdige med møder nu, og klokken den er også blevet 20 minutter over to, så nu er vi færdige her. Det var virkelig godt i dag. Vi havde både fitting på SS25. Så er jeg tilbage. Og så havde vi også kreativ møde sammen med Clara og Faith i forhold til social media creation. Mm-hmm. Hvad skulle du spørge om? Om jeg måtte få min kasket tilbage. Nå, den her? Ja, den i beige. Men Anna, har hun den? Ja. Får du den nu? Ja, hun er ved at finde den. Okay, så klokken den er 3:30, og om en time præcis, der skal jeg være til et event sammen med Pieces. Det er sådan, jeg er ret spændt på, hvad det er, fordi at det er vist noget med noget red light therapy og noget horoskop-agtigt. Så sådan, jeg ved ikke, hvad jeg skal tage på. Men jeg har faktisk to trøjer for Pieces, som jeg tænker, at jeg vil sådan enten tage den ene eller tage den anden på. Enten så kunne vi være lidt lyserøde og tage den her skjorte på. Tada, den er faktisk meget sød. Og ellers kunne vi være sådan lidt mere efterårsagtige og tage den her cardigan på. Den føler jeg faktisk også er virkelig cute. Jeg ville bare lige skulle finde ud af, hvad jeg skulle style det med. Mit tøj fra i går, da der var skybrud, det hænger vitterligt stadig til tørre. Og jeg har været nødt til at lægge et håndklæde, fordi det vitterligt dryppede ned på mit gulv og gjorde det vådt. Og så skal jeg virkelig også gøre noget med mit hår, fordi det er bare virkelig crusty i dag. Ligegyldigt hvor meget jeg rærer det og hvor sådan produkter jeg putter i, så er det bare sådan tørt og irriterende. Ej, det her, det føler jeg meget sødt. Det skal jeg bare lige finde ud af med mit hår. Nu laver jeg lige en sleek. Så skal det bare lige tørre lidt. Jeg fik lige frisket min makeup op. Det følte jeg virkelig, jeg havde brug for. Jeg følte mig så sådan... Og så skal jeg bare lige få fikset min knold. Så fik jeg kørt mig klar, og det bliver altså lige til en hestehale. This is the final look. Jeg tager lige nogle sneakers på. Altså, jeg kan se, det stoppet med at regne nu, så jeg overvejer virkelig at cykle. Ej, jeg er bare sådan... Altså, der står der ikke kommer mere regn, men... Jeg føler bare nogle gange, så laver skyerne lige en prank til en. It's raining, man. Nå, no. This is the look. Jeg cykler sgu. Det er det, der sker. Nu skal vi bare til øens have på Refshalevej. Jeg er lige cyklet til Refshaleøen. Det var faktisk en meget hyggelig cykeltur. Sådan, der var masser af efterår på vejen. Og jeg er lige ankommet. Jeg er lige blevet dirigeret rundt om, fordi der er mange store vandpytter. Så jeg kan ikke rigtig komme ind. Ej, det er faktisk også her. Altså, fuck. Da jeg cyklede, så var der en bus, der kørte forbi mig i en stor vandpyt, så det sprøjtede op med vand på mig. Altså, ikke det som dusch. Mine bukser, de blev ret plettede. Ikke noget. Jeg fik slet ikke filmet i går aftes, men jeg tog simpelthen bare hjem, og så tog min kæreste og jeg direkte hjem til mine forældre, hvor vi fik lækker thai-gryde og macaroons. Så det var mega lækkert. Og så kom jeg hjem og på hovedet i seng, fordi jeg var virkelig træt, og jeg havde en reformer-time her den her morgen, og det er fredag i dag. Jeg slutter egentlig vloggen nu, men i dag bliver jeg faktisk mega hyggelig, fordi jeg skal hen og hente min lillebror Storm, når han har fået fri fra skole, og så skal jeg passe ham den her weekend. Det er fordi, at min far og Storms mor er ude og rejse til Paris. Victor bliver så passet af Ludvig. Så jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi jeg har set med i de her 3 dage i mit liv. Der er 50% af jer, der ser mine videoer, som ikke abonnerer på mig. Så husk lige at trykke abonner, like den her video, hvis du godt kunne lide den. Og så gå ned i kommentarfeltet og skriv 3 dage, hvis du har set hele vejen hertil. Så vil jeg selvfølgelig like din kommentar. Så håber jeg egentlig bare, at vi ses i alle mine nye fremtidige videoer og igen på næste mandag. Hej hej!